Velkommen til Strikorama. En dansk podcast om strik. Ja, og vi er på jeres værter, Alin. Og Mette. Ja, fra Albertslund. Fra kollegiet. DIK. Vi er sådan set bare for Why are we here? Vi vil gerne fortælle om, hvad vi laver, og hvad vi opfanger fra strikkeverdenen, både i vores dagligdag, i vores, hvad hedder sådan noget, i nærheden af, hvor vi er, og på internettet. Yeah. Og vi vil gerne prøve at gøre det internationale strikkesamfund, det der foregår på internettet, mere tilgængeligt for danskere. Ja, det meste af det er jo det engelske. Så, men det er sådan vores primære mål, og vi er lidt nervøse, fordi vi har ikke rigtig prøvet det her før. Faktisk overhovedet ikke. Nej. Men kryds fingre for os, og så skal vi nok prøve at levere et godt show. Ja, så vi håber, det bliver interessant og måske sjovt. Ja. Det bliver det nok for os i hvert fald. Så hæng på!